Hej, mit navn det er Ane Friis, og jeg er blevet projektleder på projektet Mere Liv, Mere Skave. Det her projekt det har fået nogle midler til at lave nogle aktiviteter for børn og unge i Skave og omegn. Og derfor der er vi i gang med at etablere en ressourcebank, som skal være med til at lave nogle nye aktiviteter og give børn og unge nogle nye oplevelser her i Skave. Og ideen med ressourcebanken er meget enkel. Det er faktisk bare sådan, at det skal være nemt at være frivillig. Det skal være let at byde ind med en meget konkret og overskuelig opgave. Og så skal det også være sådan, at man kan byde ind på noget, hvor man selv har en interesse. Personligt vil jeg for eksempel ikke have lyst til at være fodboldtræner i en hel sæson, men jeg kunne sagtens se, at jeg kunne have interesse i og lyst til at være med til en eftermiddagsaktivitet en dag inden for noget af det, der interesserer mig selv. Og håbet er jo, at vi med den her ressourcebank kan give børnene nogle nye oplevelser og måske være med til at udvide deres horisont lidt. Give dem nogle muligheder for at deltage i nogle aktiviteter, som måske går lidt uden for de traditionelle aktiviteter, som de ofte deltager i. Og så håber vi jo også, at vi kan være med til at lave en bank, som skal leve ud fra ideen om, at hvis rigtig mange byder ind med bare en lille smule, så kan det samlede resultat ende med at blive ret fantastisk. Og jeg har fået hjælp af elevrådet på Skave Skole til at prøve at illustrere, hvad man for eksempel vil kunne byde ind med i den her ressourcebank. Så det synes jeg, I skal se med på her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave noget kreativt. Vi kunne lave noget med perler, og vi kunne knytte, og vi kunne male, og vi kunne klippe og klistre. Og så kunne jeg faktisk også rigtig godt tænke mig at lave noget bevægelse. Vi kunne lave nogle små serier, gymnastikserier, danseserier, noget aerobic, noget zumba, noget et eller andet i den dur. Jeg vil gerne bidrage med, at unge mennesker får en god oplevelse med sport, som jeg selv har haft igennem mange år. De sidste 6 år har jeg dyrket spinning, og der har jeg haft juniorspinning også. Så hvis der er nogle af de ældre elever om på skolen, f.eks. i 7. klasse, der har lyst til det, så er jeg klar til at tage en spændingstime eller 2 med dem. Ellers før har jeg lavet musik fra cirka jeg var en 13 år og så fremadrettet, og der har jeg haft meget med når det kaldes sportsakrobatik at gøre, hvor vi kravler oven på hinanden. Og dem havde vi fra alderen 8 år og så helt op på den fejlside 50. Så hvis det har nogen interesse, så kan jeg mere eller mindre tage hele skolen ned i gymnastiksalen, og så kan vi prøve at kravle lidt oven på hinanden. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at fortælle noget om Afrika og børn i Afrika, og hvordan det er at bo i Afrika. Og så kunne jeg også godt tænke mig at fortælle noget om børn med Downs. Jeg vil gerne lære de unge mennesker at arbejde, så hvis de får brug for noget arbejde, så kan de komme hen og hjælpe mig, hvis de gør det gratis. Det er simpelthen sådan, at alle kan noget, som vi kan bruge i ressourcebanken, og som vi kan bruge til at lave nogle aktiviteter ud fra for vores børn og unge i Skave og omegn. Og jeg håber, at I vil udfylde spørgeskemaet og melde jeres ressourcer ind i ressourcebanken. Og lad jer endelig ikke begrænse. Tænk kreativt og byde ind med lige det, I synes. Så skal vi nok finde ud af at bruge det til noget godt. Så vi ses forhåbentlig i aktiviteter, som vi henter med inspiration fra vores ressourcebank.